Vi danskere, vi elsker vores hunde. Det er det bedste kæledyr, man kan få. For mig virker den utrolig beroligende her. Og det er ikke kun i dag, hunden er vores bedste ven. Vi har været vilde med hunde i mange år. Selv de royale elsker deres hunde. Velkommen til historien om hunden. I dag er jo alle forskere enige om, at hunden nedstammer fra ulven. Og det kan man jo undre sig over, når man ser en chihuahua, en pekingeser og en grand danois. Men hvordan bliver en ulv egentlig til en hund? Svaret skal findes hos os selv. Menneskene opdagede, at de med fordel kunne udnytte de evner, ulvene har. De tæmmede ulve kunne vogte, og de kunne jage. Og det er de blevet brugt til i flere tusinde år efter. Når romerne gik på jagt, så var det ikke med specielle nogen, der opstøvede dyret, og man havde egentlig ikke racer på den måde. Man havde sådan en blandet flok af hunde, som man havde med. 30.000 år gamle knoglefund fra Belgien vidner om den første gang, det lykkedes mennesker at tæmme ulve. Sidenhen har man fremavlet hunde med helt specielle evner. Handicaphundene, det er nok noget, man sætter i system i vores tid. Man optræner dem nærmest i flokke og af mennesker, som er særligt uddannede til at lære hundene disse ting. Jens Martin Elsborg er en af de særligt uddannede. Efter 20 år med at træne hunde, fortæller han her om de vigtigste karaktertræk hos en førerhund. Først og fremmest, at den er stabil, virkelig stabil i hovedet. Fordi når man putter sådan en hund ind i førerbøjlen, og den møder andre hunde, så skal den have en stor sikkerhed, fordi man har fanget sin hund, så har man frataget den naturlige måde at reagere på over for andre hunde. Altså enten at sænke hovedet og halen og være venlig, eller være dominant. Kom. Prøv lige at se, hvordan hunden den så selv hopper ind i seletøjet. Og det er målet, at bare man holder den ned, så skal hunden selv kravle ind. Sigurd, finde kant. Finde kant. Det var dygtig. Det var godt. Gå frem. Førerhundene bliver trænet til at kunne finde kanter på fortov og jernbaneoverskæringer. Ja, den var lige der. Det var da ordentligt rigtigt. Ja, det var rigtigt. Det var godt. Kom, gå frem. Ja. Desuden skal en førerhund også kunne finde døre. Det er både i huse, busser og tog, så de blinde har mulighed for at bevæge sig rundt i byerne. Sigurd, kan du finde højre dør? Find højre dør. Ja, find døren. Find døren. Ja, det var godt. Det var en dygtig hund. Vent. Sigurd er en gul labrador på 1 år. Han er næsten 4 måneder henne i sin træning, og nu er han kun 1 måned fra at være førerhund. Ikke op til mig. Det er for kæle. Ja, sit. Så. Prøv at se, sit. Du skal sidde sådan. Sit. Læg dig ned. Læg dig ned, Sigurd. Godt, fars hund. Det var godt, fars hund. Kom så. Den næste førerhund, Jens Martin skal oplære, er Nuka. En sort labrador på 16 uger. Træningen går dog først rigtig i gang, når Nuka er blevet 1 år. Ja, kom så. Det var godt. Tyskerne, der først begyndte at eksperimentere med brugen af hunde i moderne krig. Allerede i 1870 begyndte træningen. A dog's natural instincts make cover and concealment easy lessons. Ved udbruddet af 1. verdenskrig rådede det tyske militær over 6.000 hunde klar til aktiv tjeneste. I 2. verdenskrig benyttede man også hunde, især til at finde miner. Men lang tid før 2. verdenskrig benyttede man hunde i krig. Blandt andet hos de gamle grækere. Og i byen Korinth, der havde man 50 hunde. Og så på et tidspunkt, så bliver man så angrebet af folk fra en anden by. Og hundene, de gør jo selvfølgelig, og de kæmper tappert. Men den, der kæmper mest tappert af dem alle sammen, han ender med at få et mindesmærke i byen, som de alle sammen hilser af bødet på, når de går forbi den. Det danske forsvar benytter stadig hunde.
I alt har forsvaret ca. 100 hunde, der optrænes på hundeskolen i Karup. Hector er en af forsvarets hunde. Hundene i forsvaret bliver brugt til at søge efter folk i skjul. Hundene markerer ved at gø. Den skal have samarbejdsvillighed, den skal have nysgerrighed, den skal have mod, eller den skal have vilje til det, til at vil være hund. Ikke til at bare være tjenestehund, men til at være hund. Forsvarets hunde bliver ikke kun brugt til at lede efter mennesker. Tændstikken i midten af billedet er rullet i sprængstof. Når bombehunden Exit har fundet tændstikken, skal hun løbe tilbage til føreren. Når situationer eskalerer, skal hundene også kunne overmande personer. Hundehistorien tog sin begyndelse, da menneskene parrede ulve med ønskelige egenskaber med hinanden. Det betød, at hvis en ulv var god til at jage, blev den parret med en anden ulv, der også var god til at jage. På den måde har man gennem adskillige tusinder af år fremavlet de hunde, vi kender i dag. 30.000 års evolution har gjort hundene til menneskets bedste ven. Intet tyder på, at den situation vil ændre sig. Man siger jo, at katte vil altid kunne hoppe tilbage til den vilde tilstand og klare sig selv, men at det kan være svært for hunde.